Lige nu kan du spare 50% på alle vores abonnementer. Og det rigtig fede ved det er, at 10% går ubeskåret til hunde nede i Ukraine, som har det forfærdelige øjeblikket. Vi kommer til at sende vores donation inden for meget kort tid, så skynd dig ind og vær med til at støtte og få noget hundetræning oven i købet. Læs hernede, hvordan du gør. Hej.